Hej, mit navn er Mone Musse. Jeg stiller op for Enhedslisten i Ringsted til kommunalvalg. Jeg ønsker, at Ringsted skal være grønnere, tryggere og retfærdig kommune, og alle skal være inkluderende. Vi vil gerne have, at uanset om du har børnesager, byggesager, socialsager, at alle borgere skal behandles lige. Det er vigtigt, at der er gennemsigtighed. Vi vil gerne arbejde for tryghed for de bløde trafikanter. Fodgængere, cyklister, knallertførere skal føle sig trygge. Vi skal have bedre stisystemer, og vi skal have gode cykelstier, så børn og voksne kan føle sig trygge. Enhedslisten vil gerne arbejde for grøn omstilling. Det skal ikke være noget, vi tvinger borgerne. Vi kunne godt tænke os, at der var et lokalt ejerskab, så alle borgere er inddraget i beslutningen. Enhedslisten vil gerne arbejde for tilgængelighed for mennesker med handicap. Ringsted Kommune skal være for alle borgere, uanset man har et handicap eller ej. Enhedslisten har et klart mål. Et retfærdigt, grønt og trygt Ringsted Kommune for alle borgere.